Hej, og nu skal I bare se, hvad jeg kan. Kig her engang. Skal I bare se. Jamen, altså der er flere, der er rigtig mange billeder, vi kan snakke om som sådan, men jeg synes også, vi skal snakke. Der er blandt andet her et billede, som jeg synes er måske min personlige favorit, og det synes jeg lige serien skal have lov til, det er at se. Det er et... det er et rigtig godt billede. Så jeg vil også sige til dig, at vi jo på stationen har snakket om at bruge dine billeder i vores udsendelser. Det er rigtig godt tip. Jeg har faktisk fundet ud af, at hvis jeg lister mig ud i haven, ja, så tisser jeg 12 liter vand. Ret vildt. Og jeg vil gerne fortælle lidt om verdensrummet. Fordi den nuværende teori, den passer ikke. Den er ikke sammenhængende. Men nu må vi se. Jamen lad høre. Ja. Nu håber jeg, at seeren kan følge nogenlunde med. Det koldeste, det er minus 273 grader. Men det... Og der er faktisk kortere til Venus, end der er til Mars. Der er 150 kilometer. Så kan man selv tænke over, hvor enorm afstanden der er. Det er jo rimelig stor afstand. Det må jeg da nok indrømme. Det er det, man kalder Big Bang. Og planeter, kometer og så videre. Planeter og så videre. Så simpelt er det. Hvad er dit navn? Mit navn er Kasim Ali Rashid. Så kan vi konkludere, du er muslim. Du føles som glæde, men stikker som roser, og larmer og hårer som tusind matroser. Din dejlige luder.